Hej og velkommen til Simone anbefaler. Jeg har været rundt omkring og kigget ind på nettet, og så faldt jeg over en side, der hedder www.johnnysks.dk. Og inde på den side, der kan man læse om en mand, der hedder Johnny Sørensen, som lever et liv med ADHD. Og så får man at vide, at han var til en børnelæge allerede da han var barn, hvor de fandt symptomer på, at han havde ADHD. Og det blev så bekræftet, da han blev ældre. Han fortæller blandt andet også om sine adfærdsproblemer og sociale problemer, om sit forhold til hans familie og hvordan det gik længere hen i hans liv. Altså, jeg synes, det er en rigtig god side, fordi der er både billeder og tekst og videoer og sådan noget. Og man får faktisk en hel del at vide, hvis man er inde og læse ordentligt på det her. Og det, altså, jeg skal nok lige smide et link hernede. Men ellers kan jeg lige prøve at sige siden højt. Det er www.johnnysks.dk. Og jeg kan helt klart anbefale den her side, fordi altså, jeg plejer ikke at interessere mig for sådan noget, men jeg læste på det og sådan noget, og jeg synes faktisk, det var interessant. Så tag et kig ind på siden og se, om det er noget, der også tiltaler jer. Her kommer linket.